What you're about to witness is a serious material that never before has seen the light of day. Pay close attention. Maybe you'll discover the hidden truth. Yes, roll tape. De begyndte en hel flok. Modige, smukke og villige. Ambitiøse og talentfulde unge mennesker, der ville frem i verden. Dette er beretningen om medievidenskabs årgang 06. Jamen altså, vi startede med at drikke øl, og det var fantastisk. Og det er vi ligesom blevet ved med lige siden, så derfor kan man sige, at det er jo ret storartet. Det er dejligt øl. Dejligt øl. Jeg mener om det her pædagogiske seminarium, det er ikke ligesom jeg havde planlagt. Jeg har fået lidt at vide om, at jeg skal snakke om hvordan det gik på SDU her til at starte med. Det gik jo af helvede til. Altså, hvad skete der? Ingen bogliste, ingen bøger. Vi skal læse noget i et kompendie. Det har vi ikke til jer. Kom bare, det er lige meget. Vi holder nogle foredrag. Kom, det er også fedt. Hvordan synes du så, at russuren er forløbet indtil videre? Medievidenskab her kommer Kim, og vi vil gerne sige, at vi savner nogle lidt lækre folk her på den her medievidenskabstur. Ui, vi savner nogle folk, der ikke går så tæt på os. Men Kim, gå lige ud en gang. Så videre har jeg læst cirka ingenting af det, vi skulle. Fordi for bøgerne, de er der ikke. Og jo, jeg skulle også fortælle noget om noget af det Libri. Vi skal ganske vist ind. Det klipper vi fra sådan her. Vi skal ganske vist ikke være mig selv. Indtil videre, så er det et fedt studie, altså folk de er skide søde. Hvad er det med ellers folk? Kommer du godt ud af det med alle folk? Nej, alle folk, det er måske ikke så meget at sige. Dem som... De fleste. Ej, alle folk, som jeg snakker med, ja, det gør. Vi har det rigtig fedt her. Jeg kan super godt lide de mennesker, vi mødes med, og de der 20 mennesker, vi render rundt sammen. Og Kim, hvordan går det væk? Jeg har hørt noget om mange folk. Om det er specielt Libri, det ved jeg ikke. Men jeg har hørt, at AC, hun er helt vild med Thomas. Josef, hun ligger bare monster inde på Morten. Altså, Morten Carlsberg, ikke mig. Og så har jeg også hørt noget om, der er sådan lidt et trekantsdrama med Josef, AC og Thomas og Morten. Så det er et firkantsdrama, faktisk. Jeg glæder mig til andet semester, hvor vi ligesom får noget mere pædagogisk erfaring med, hvordan man skal tackle de elskede børn. Altså, lige nu, så har jeg ingen idé om, hvordan man gør, men jeg har en idé om de der små ting, vi har lært, som semiotik og hvordan det ligesom kan være med til at påvirke ungerne i en positiv retning i det humanistiske samfund, vi lever i. Fordi Venstre skal selvfølgelig ikke have lov til at styre hele regeringen, så rød front. Som I nok kan se, havde vi det fra starten sjovt sammen. Mange var socialt udadvendte og klar på at gøre introtiden til en mindeværdig periode af deres liv. Dette udmødte sig i hidtil usete former for opførsel i blandt andre normale mennesker. Nogle var oplagte X-Factor-kandidater. Andre var kreative på de mere finkulturelle områder. Og så var der dem, der bare var underlige. Kom her! På årgang 06 havde vi alle typer. Pacemagere, tosser, tidligere boybandmedlemmer,
rejselystne. Elham, hun brækker så snart, fordi hun har drukket alt for meget. Elham, du har drukket alt for meget, hører vi lige. Er det rigtigt? Er det korrekt? Har du drukket for meget? Ja. Sporty. Følsomme drenge. Kogerdrenge. Gadedrenge. Og ja, Street Boys. Mange var også kreative i deres uddannelse. Det betød studenterradio og skabelsen af en helt ny filmfestival, Guldægget. Det har været nogle fantastiske år med fuld gas på pedalen, dejlige stunder og masser af sjov. Lad os få mere af det. Fortsat rigtig god julefrokost på Snusen. Her har vi sådan Norge. Det er en af de kedeligste pølsedivisioner i verden, som vi kan se inde bagved. Der er ingenting. Seriøst, Trusle. Norge, det er 4. division. Norge, 4. division. Jo, det er video.